Gud, hvor er det fedt, den er fredag. Hey Nikolaj, kan du ikke lige lave mig en irsk kaffe? Selvfølgelig, Nikolaj. Jeg laver en hurtig irsk kaffe til dig. Så er den ske allerede, den der brunfri. Hvad fanden er det her? Det skal du ikke give os kraft, mand. Du skal have kraft, når vi viser, hvordan man laver det her. Jeg vender mig i dag det på med firekløven i højre hånd. Par med den høje hat, find jeres pibe frem og tag det røde skæg på. Hvis ikke I allerede har det i dag, skal vi nemlig tur forbi Irland og lave en irsk kaffe. Og vi laver ikke sådan noget sprøjt der med en tilfældig kaffe og en ordentlig spandfuld brun farin og 12 mod du. Nej. I dag kommer vi faktisk i gang med noget ægte irsk god whisky. Noget rigtig god selected coffee, og så laver vi to slags. Vi laver en standard med stempelkaffe, det er den, du kommer til at lave derhjemme nemmest, bedst, og muah, sparker benene væk under svigerfar. Og så kommer vi til at lave en Irish coffee shot, jeg kommer til at lave med flaske espresso. Hvis ikke du har en espresso-maskine derhjemme, prøv ikke dig. De irske alfa kan finde på trylletræk, så derfor kan man købe sådan nogle kapselmaskiner, som man også bare kan bruge som substitut for en god espresso. Når det er sagt, venner, så lad os se på, hvad det er, vi har at gøre med i dag. I dag har vi et udvalg af lækre irske whiskyer. Det er bare et eksempel på de irske whiskyer, der nok er lettest tilgængeligt for jer, og som er det niveau bedre end bare almindeligt, du ved, Tullamore Dew og Jameson. Herover så har vi noget specielt kaffe, noget standard kaffe. Vi har nogle candispinde, lidt rørsukker. Vi bruger ikke farin her, og rørsukkerne kommer vi til at lave om til en sirup. Så inden vi går i gang med at lave alt det her lækre, så synes jeg, vi starter med at lave vores basisirup. Der er ikke noget værre end at få sådan en klat brun farin op gennem sugerøret, så derfor så laver vi en sirup. Det her det er lavet med mørk rørsukker, og det er egentlig en simpel opskrift. Det er 1:1, det vil sige 1 dl af sukker til 1 dl af vand. Det skal egentlig bare koges op, og så køles af, og så er det egentlig klart, at det kan holde sig et par uger, altså på køl. Så ja, det er sukkersirup, meget nemt. Det der er så fedt ved irsk kaffe, det er, at den kan gå to veje. Den kan gå ud i at være afslutningen på en lækker middag, eller det kan være starten på en aften. Den vi kommer til at lave nu, det kommer til at være starten på aftenen. Du ved, en god gang koffein, en god skud alkohol, og så runder du ligesom videre en tur ud i byen. Det vi skal bruge til den her, det er, at vi skal bruge vores super lækre rørsukkersirup, som vi har lavet lige før, i stedet for den brune farin. Vi skal bruge en espresso, og den espresso, du skal lave, den skal helst gerne være rimelig mørk, sådan en hårdt ristet bønne. Vi skal bruge noget irsk whisky. Jeg tror, vi kommer til at køre med en Jameson Crystal på den her. Den har en lidt mere vaniljeblød smag, der kommer til at passe til. Og selvfølgelig skal vi toppe den af med flødeskum. Det er super simpelt, så lad os komme i gang med det. Vi laver en drink nu, der hedder en irsk espresso. Og det har jeg valgt at kalde den. Jeg ved ikke, om den findes, men det er min egen version i hvert fald. Start med at vælge en rigtig god kaffe. Den kaffe, du skal vælge, skal have noget dybt, den skal have noget bund, fordi at den skal bære hele drinken, så at sige. Men start med at trække dit espresso shot ud og sætte noget vand over til at koge, fordi vi skal have, den skal være varm, og når du bruger så meget sirup, og whisky hedder det, så bliver den sådan rimelig hurtigt kold. Men start med at lægge lidt sirup i bunden af dit glas, og tilsæt så derefter din foretrukne irske whisky. Jeg bruger Jameson Crested her, den er meget mildere end noget form for Tullamore nogensinde kan blive. Og altså, når du skal nyde noget koncentreret, så hvorfor skulle du så nøjes med noget dårligt? Nå, men tilsæt nu din kaffe, eventuelt lidt varmt vand, shake det rundt. Og top den af med flødeskum, selvfølgelig frisk flødeskum fra sifon er noget nemmere end, du ved, sådan håndpisket flødeskum med en dejskraber. Men ja, nyd den med det samme, fordi den skal altså være varm. Det er ikke særlig lækkert med kold kaffe. Ah, det smager godt. Altså, hvis jeg kan starte alle fredage på den her måde, ikke? Så fucking sign me up. Men ja, altså, den her, den smager sindssygt godt. Den er frisk, den er sød, den er kraftig, den er cremet. Den er generelt set bare virkelig, virkelig, virkelig god. Så ja, det kan vi vist markere i bogen, som vi minder. Nu skal vi videre til den næste slags. Men vi skal lave en lækker irsk kaffe, som er bedre end bare den der brune farin bundt med kaffe og whisky. Vi skal selvfølgelig lave noget lækkert. Så derfor har jeg taget noget specielt kaffe med. Den kaffe, jeg vælger, det er en lidt mere syrlig og nødet kaffe, end som sådan en standard merin, du køber i Danmark. Den hedder faktisk Reboot, hvis jeg har lyst til det. Det er med frugt og citrus, og jeg synes, den passer sindssygt godt til den irske kaffe, vi skal lave i dag. I dag så kommer vi til at køre med en whisky, der hedder The Irishman, som er en super dejlig whisky til 280 kroner. Jeg købte den af Bordershoppen, så jeg fik den lidt billigere. Men ellers, en af de andre whisky, der står her, er også fint nok. Det vi kommer til at gøre, det er, at vi kommer til at bruge den sirup, jeg har vist jer, hvordan man laver, som base, sammen med en candispind. Vi kommer til at toppe den af med mørk chokolade, og laver den selvfølgelig på den her super lækre, speciel kaffe. Så når det er sagt, så lad os da komme i gang med det. Først og fremmest, så starter du med at friskkværne din kaffe. I ved godt, hvordan jeg har det med kaffe, venner. Og hvis I glemmer, hvordan jeg har det med kaffe, eller glemmer, at du laver stempelkaffe, så er der her et link, så du kan se, hvordan det er, du laver en perfekt stempelkaffe. Men frisk kaffe.
Start med at tilsætte 3 cl sirup til bunden af et stort glas. Tilsæt så derefter 5 cl irsk whisky. Vi bruger The Irishman her. Du kan også godt bruge Crested fra før, men lad være med at bruge 12 år og sådan noget. Og så mix det rundt, så sirup ikke bundfatter, eventuelt smag til, om der er en god balance. Det synes jeg, der er her. Derefter så stempler du din kaffe ned, når der er gået den tid, kaffen skal trække. Og så tilføjer du et eller andet sted bare den. Sørg for, at der er plads til at røre rundt. Jeg er måske lige måske lige på kanten her med mængden af flødeskum. For der skal også være plads til, at der kan komme en candyspind ned i, og der er ikke noget værre, når der er kaffe over det hele. Men top den med flødeskum og mørk chokolade, så meget du nu har lyst til. Jeg tænker bare det lille pift her. Og så igen candyspinden, og I kan se, det er der er ikke meget plads her. Men velbekomme, nyd det. Og så er det bare at smage på det. Hvor er det bare mere, det er godt. Altså det der er så godt ved den her kaffe, at den er syrlig, det er, at den kommer til at bryde den sødme, du allerede har lavet. Hvilket er fantastisk. Fløden, den hjælper på det, og så den her mørke chokolade, som nu er ud over alt på bordet, ud over det, den hjælper ligesom med at fremhæve kaffens essens. Så det her, venner, er en perfekt irsk kaffe i min bog. Jeg håber, I har nydt den. Jeg håber, at I glæder jer til at lave sådan noget her. Jeg håber, I glæder jer til at se nogle flere videoer. Der kommer nemlig en masse spændende. Ellers så, hvis I synes, det var spændende, kan I slå på like. I kan trykke på den der røde subscribe-knap. Eventuelt bange med den der skide klokke der, for at se, hvornår jeg oplever det næste gang. Og ellers, så håber jeg, den smager lige så godt hjemme hos jer, som den gør høres mig. Og vi ses.